Hej, Nå, vidste du, at jeg filmer, hva'? kæft, mand. Kæft, det lyder godt. Du vidste ikke, jeg filmede, hva'? Lasse, sig hej til YouTube. Jeg optager hele lortet, Ribe. Hallo, filmer du, Lukas? Jeg filmer mig selv, man kan høre jer. Ja. Kan man? Ja, man kan høre os på Skype. Ja. Hej, YouTube! Hvad så der? Har I noget i bukserne? Ikke andet end det. Essen, Jonas, har I brugsovs i bukserne? Jonas, det føles som om der er noget, der vil være sig nede i bukserne. Lukas, Ja? Lukas, hvad hedder den? Hvad for noget? Hvad hedder det, du filmer? Så kan du lige... Nej, jeg filmer med webcam. Man kan godt høre jer. Ja, vi kan så ikke lige slukke for det, og så kan vi se det på YouTube. Jo. Shit, man laggy. Jo, jeg kan godt lige slukke for den. Bare sig